Hvordan bliver kønsnormer og ligestilling fremstillet i børnefjernsyn i dag, og hvordan har det ændret sig gennem tiden? I en børnehave i Midtjylland møder vi Sune og Amanda, der begge lige er fyldt 5 år. Sune og Amanda er bedste venner og leger sammen hver dag. For tiden er de begge blevet meget optaget af et tv-program, som hedder Paw Patrol. I Paw Patrol følger man drengen Ryder og hans 5 hunde, som gang på gang skal tage på missioner for at redde indbyggerne i Adventure City og samarbejde for at nå deres mål. Sune og Amanda synes, det er ret sejt. Men her i serien ser man tydelig forskel på, hvilke hunde der er piger og hvilke der er drenge. Man ser dog ikke, at hundens evner er bestemt af deres køn, så det er egentlig vigtigt, hvilket køn de har. Sune har et særligt fokus på forskellen mellem drengene og pigerne i serien, og dermed også i hans hverdag. Henne i børnehaven tænker Sune meget på, hvilke lege han kan være med i, for at han passer ind i kønsnormerne. Køn spiller en vigtig rolle i den pædagogiske praksis. Børns identitetsdannelse bliver meget påvirket af, hvordan køn bliver fremstillet i medier og film. De stereotype kønsroller bliver meget tydelige i tegnefilm, når man skal skelne mellem piger og drenge. Brugen af farver og tøjvalg stemmer oftest overens med, hvad vores samfund forventer af de forskellige køn. Køn bliver derved også mere tydelige, når børn skaber roller i lege. De skaber færre muligheder for udfoldelse og kreativitet. Men hvad nu hvis køn var ligegyldig? Hvordan vil legesituationen så udvikle sig? Det bliver meget tydeligt, hvor mange steder man kan finde mere stereotype kønsnormer, både bevidst og ubevidst. Der skabes bevidsthed om, hvordan kønnene bliver afspejlet, ikke bare i voksenmedier, men også i dem, der skal være appellerende for børn i alle aldre. Som pædagog skal man være mere opmærksom på, at kønsnormer findes alle steder, og at de kan have flere forskellige indflydelser på, hvordan børn udvikler deres egen identitet i forhold til køn, men også i forhold til deres rolle i samværet med andre mennesker. Kønsnormerne påvirker altså gennem medier, som tegnefilm og andet fjernsyn, børnene på en mere kompleks måde, end hvad man eventuelt regner med. Oftest finder børn og unge inspiration til identitetsdannelse fra de indtryk, der bliver serveret for dem af medier, der fremstiller bestemte karaktertræk.